Okay, vi laver en sidste, som er god. I skal bare sige, at vi er Scarlet Pleasure. Her kan I følge med i, hvordan det er at være os. Vi er Scarlet Pleasure. Vi siger noget andet, ja, se hvordan det er at være os. Den... Det er rimelig sygt. Jamen, vi er ude på vores pladeselskab, Copenhagen Records. Vi skal snakke om vores store weekendkoncert, som er her snart, ja. Og som er en lille milepæl i vores karriere indtil videre. Nu har vi taget den der rejse på 9 måneder, ikke? Idealbar, udsolgt, 3 gange lille vega er udsolgt, og nu store vega. Mm. Og alt tyder på, at store vega også bliver udsolgt. Det er fantastisk. Vi synes, det er sådan lidt blæret, du ved, sådan, der er en EP ude, og så en ny single, ikke? Og så kan man spille store vega. Ja. Det er jo for vildt. Vi har gået på den samme skole, og så startede mig og Alexander en rapgruppe, der hed Mors Dreng. Første single hed Fri Kvarter. Så samlede vi os ligesom ud og spurgte Joachim, om han ville være med i bandet. Og det ville han overraskende godt. Så mødtes vi op hos ham og jammede, så sveden drev ned ad væggene. Så poppede vi en flaske champagne, og så sagde vi, at nu spiller vi et band. Jeg tror, første sådan store skridt var lidt, da vi tog til New York, hvor Joachim og arbejdede som postbud. Kørte rundt sådan et års tid, et halvt års spær, og for at spare penge sammen. Vi skulle bare tjene nogle penge, så vi kunne flyve til New York, leje en bil og så til LA. Så var vi helt sikkert blevet rockstjerner, inden de 6 måneder var gået og havde fået en stor pladekontrakt. Det var ligesom planen. Alle grinede lidt af os herhjemme og sådan noget, men vi tog skridtet. Og der fik vi ligesom en kold smule vand i hovedet. Ikke? Den første koncert, vi spillede, var der, stod der en mand, og det var vores gamle klasselærers ven. Og så kom vi hjem, og så var vi egentlig sådan rimelig trætte af at spille musik med hinanden. Så tog vi sådan en pause bare sådan aftalte bare ikke at se hinanden i 2 uger, efter vi kom hjem. Og så tog vi så op i min far og far fra et sommerhus op i Sverige, hvor vi så kunne mødes der og skrive ny musik og sådan ligesom helt fra bunden af, finde ud af, hvad det egentlig handler om. Så den der sådan helt oprigtigt glade for bare at lave nogle nye sange, og virkelig bare synes, at det lyder godt, og vi elsker at spille og sådan noget, den fandt vi ligesom igen. Så vi glæder os bare sindssygt meget til at bare vælte det her land, altså. Tjek det ud. God!